jeg skal få bygget et hus lige her. Så jeg får farmet noget træ. Så jeg tænker egentlig bare at gå i gang med det. Lige så stille. Så jeg finder ud af. Jeg tænker 5 og 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og det er 6 høj. Jeg laver lige nogle stolper først. Tænker jeg lige. Nogle stolper, jeg tænker lige her ved blomsten. 1, 2, 3, 4, 5. Tænker jeg. Det skal være sådan, at jeg kan udvide. Ligger her 1, 2, 3, 4, 5. Tænker her. De her 1, 2, 3, 4, 5. Der var de sådan en liste rundt her. Eller hvad kalder man det? Jo, jeg kalder det for en liste. Også lige rundt her. Så fik jeg sat den forkert. En ny stack. Jeg tænker bare, det bliver sådan et træhus. Det kan godt være, at jeg ikke helt har nok træ. Så må jeg lige få skaffet noget. Jeg tænker, det er heller ikke det eneste. Eller det kan godt være, det bliver det eneste, vi skal. Og jeg har noget med her. Der var der, jeg tænker, alt det her om. Det der gemmer jeg lige. Okay, jeg tænker. Døren får lov til at være her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg er sådan en dobbelt dør. Det kommer til at passe meget godt. Sådan her. Så laver jeg lige et vindue her, tænker jeg. Og jeg samler herover. Det var den ene mur. Så laver vi muren hernede. Så tænker jeg, der skal være et stort vindue sådan. 1, 3. Sådan på den her størrelse. Jeg skal også lige have skaffet noget sand. Og der skal selvfølgelig også bygges tag. Det kan godt være, at jeg ikke har helt nok træ. Okay, hvad gør jeg lige her? Der skal også være lidt vinduer. Jeg tænker. Her kan jeg jo have min. Okay, herover kommer det til at være nogle vinduer. For kommer jeg bare til at have min chests. Nej, jeg ved hvad, jeg kommer til at have min chest herover. Så kommer til at være vinduer. Jeg blokker lige det hele op, så bygger vinduer bagefter. Ny stack. Og så ser vi et dobbelt. Nej, 2x2 vindue her. Og så gør det samme, gør vi lige her noget 2x2. Så ser vi et stort. Hvad lige 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5. Nej, bare sådan her. Så dobbelt vindue her også. Godt. Og så herover kommer min chests til at stå. Jeg laver bare lige sådan her. Sådan der. Skal jeg lige ud til crafting tablet. Råber lige vinduet. Gør lige sådan her. Sådan. Hvad skal være bruge mere end 40? Jeg tænker lige at lave 2 stakke. Så håber jeg har nok. Så er der en vej op på taget også selvfølgelig. Jeg må lige bære over, men det regner. Fordi jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Skal jeg ikke bare... Okay,
hvad kommer så til pænest ud? Jeg går op og her, og så laver det. Ja, det gør det. Ja. Jeg skal lige ned og have noget træ. Så skaffer jeg lige noget træ og noget sand, og så kommer jeg tilbage bagefter. Nå, så har jeg så lige fået farmet noget træ og noget sand. Og så er det sådan set bare lige i gang med at stå og brænde til glas. Det var helt fint, så tænker jeg lige at gå op og bygge resten af taget, mens jeg venter. Eller så langt jeg nu kan komme. Mens jeg venter. Færdig. Så er taget færdig. Det var meget rart. Så er der også noget tag på mit hus. Det kan alle jo lide. Nu er faktisk lige at sætte hvad det gør lige. Skal jeg lige have fat i glas noget. Og jeg har simpelthen ikke nok kul til at lave med det samme. Så må jeg lige sætte noget træ ind i stedet for. Eller har jeg nok? Jeg tror jeg har nok. Det har jeg da også. Jeg har lige præcis nok. Jeg skal lige bruge døre. Jeg tænker bare lige at lave kister for resten. Så lige bruge resten af træet på kister, så jeg har noget opbevaring. Så bare lige ind. Sådan der. Så jeg sætte lidt lys op her. Gør lige sådan her. Så tag lidt opbevaring. Der lige noget lys her, her, Og jeg skal også lige have sat noget guld, det er jo rigtigt nok. Ved du hvad? Gulvet, det må sgu vente. Ja, gulvet, det venter lige til næste afsnit. Så vil jeg faktisk bare sige
tak fordi I så med, og